kampens endelige målscorer for AC Horsens blev Thomas Kortegaard, men Thomas, helt ærligt, det er jo lidt sjovt at snakke om de mål, man scorer, når man enten får det en eller tre point i en kamp. I får ikke noget i dag. I kunne have fået så meget mere fra, men står uden ting. Hvad tænker, tænker du om det hele lige nu? Jamen, det er korrekt, hvad du siger. Altså, det kan jo sådan set være ligegyldigt, hvem der scorer, når vi taber. Og det er jo også det, der fylder både hos mig og skutterne i omklædningsrummet. Den første halvleg, hvor I får udlignet i slutsekunderne. Hvad går der igennem dit hoved, da du får hammeret bolden ind? Ja. Altså, det var en lidt frustrerende første halvleg. Vi løser ikke rigtig deres opspil, som vi havde håbet. Så vi så det et eller andet sted som en gave at kunne komme til pausen og være på 1-1 efter at have bagud. Kommer også egentlig okay ud i anden halvleg. Starter med et kvarter 20 minutter, hvor vi egentlig synes, det ser fint ud. Vi får trykket dem godt. Og så er det ligesom, om vi satte sig lidt og kommer til at tage nogle lidt positive positioner, hvor vi så bliver straffet på deres styrker omstilling. Men I bliver aldrig sådan rigtig farlige, og jeg ser også mange tekniske fejl derinde. Er I nervøse? Nej, det synes jeg ikke. Altså, du har ret. Det er enten en dribling for meget eller en for lidt til at få sat det helt op til de store afslutninger, og det er det, der gør, at vi ikke lige får de afslutninger, der skal til, og får afsluttet vores angreb, så de som minimum ikke kommer ned. Altså. Og som jeg siger, så synes jeg, vi satte sig lidt til sidst, men og bliver straffet for det. Men nej, jeg synes ikke, vi er nervøse. Bo siger, at indstillingen fejler bestemt ikke noget. Det er måske mere det med at få sluppet håndbremsen eller modet, der mangler lidt. Er det også egentlig det, I oplever på banen derinde? Ja, det synes jeg. Altså, folk løber det, de skal, og et godt eksempel er Kim. Altså, midt i anden halvleg har han to returløb over min side, hvor han løber helt i bund. Og sådan er det hele vejen rundt. Jeg synes, folk arbejder det, de skal. Så du har ret. Det er måske lige at slippe håndbremsen. Det så vi for en uge siden i Esbjerg. Det er også det, der er lidt ærgerligt, at vi var inde i en god følelse efter kampen i Esbjerg. Og den havde vi selvfølgelig håbet på at kunne tage med i dag. Nu kan I jo slippe håndbremsen, fordi uanset hvad resultatet bliver i kampen i morgen mellem Randers og OB, så skal I til Odense og jagte tre point. Ja, der er ikke andet for. Altså det er det, der skal til, og så må vi selvfølgelig spille efter det. Og hvis vi skal være helt nøgterne, så må vi nok også erkende, at det hedder nedrykningsspil. Det ser i hvert fald unægteligt svært ud. Er det noget, I begynder at kunne mærke, at det rykker tættere og tættere på? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er jo klart, det spidser til nu. Det er nu, det bliver afgjort. Og vi havde selvfølgelig håbet på, at udfaldet havde været anderledes i dag. Så vi havde haft en positiv indgang til de sidste to kampe. Men sådan skulle det ikke være. Og så må vi gå til Odense og slippe den formøse håndbremse og give den skalle.